Hvad tænker du, når jeg siger Brønderslev IMU? Så tænker jeg, et godt sted at være. Et sted, jeg kan komme og være sammen med mine kristne venner. Et sted, hvor jeg kan få lov til at høre Guds ord. Et sted, hvor jeg kan få lov til at lovsynge. Fællesskab, vil jeg sige. Fordi vi er så mange kristne, som samles, og vi er sammen hver torsdag. Næsten hver torsdag i hvert fald. Og samles en rigtig god flok og snakker om Gud. Og det er ligesom fællesskabet, der styrer det, kan man sige. Så det er det første, der falder mig ind, når vi siger Brønderslev IMU. Jeg tænker et kristent fællesskab. Og det er lige meget, hvem man er, så er man velkommen til at komme ind og være med i fællesskabet. Og jeg er nok en af de yngste i IMU, men alligevel tager alle imod mig. Når jeg siger IMU, har du så tid til det ind i programmet? Jeg har sådan det spørgsmål om at prioritere, og nogle gange så synes jeg, jeg gider ikke afsted i aften, men nej, så må man vælge at sige, den når jeg nok en af de andre dage. Det er kun den ene dag om ugen, så. Jeg føler, jeg har tid til IMU, selvom at man har en gymnasial uddannelse og også at tænke på, fordi man kan sige, at det er hver torsdag, og det er ikke mere end 3 timer. Så tiden går hurtigt, når man faktisk er hernede, og man har sådan set også tid til at komme hjem og kigge på sine lektier, når man kommer hjem, hvis at det er et problem. Ellers så, jeg synes faktisk ikke, at altså nu er jeg måske ikke den, der sådan går mest op i skoletingene, som vil det så gerne. Jeg tror mere, det er IMU, der trækker i mig og siger, at det vil jeg sådan set hellere, end at fokusere på min skole, fordi at IMU'en betyder så meget for mig. Så det handler rigtig meget om prioritering også, hvad man vælger. Sker der også en del i det her fællesskab, ud over torsdag aften? I weekenderne, der tager vi bare at lave noget almindelig hygge, hvor vi kan sætte os hjem til en af os, eller mødes heroppe i IMU-lokalet, og så bare sidde og chiller og drikker en masse sodavand og spiser noget kage og spiller en masse spil. Så det er super dejligt. Det er virkelig dejligt at få styrket vores fællesskab på den måde. Hvis du så skulle vælge en ting, som I laver omkring aftenerne, er det så lovsang, du sådan særligt sætter pris på, eller er det, at der kommer nogen og forkynder noget? Det er dels lovsang, men det er også meget de der åbne 5 minutter, som vi har til sidst, hvor vi sidder og beder sammen, eller kommer med bønneemner og sådan noget. Det er virkelig det, jeg får mest, eller får rigtig meget ud af. Selvfølgelig også forkyndelsen og så videre, men der synes jeg bare, at altså, også fællesskabet igen, der er bare noget helt unikt, at vi kan dele det her med hinanden, hvad vi lige går og tumler med gode og dårlige ting. Og der er også blandet lovsang ind i, og det synes jeg også er helt fedt. Hvordan er det at komme udefra? Nu er det kun et år siden, jeg flyttede til Brønderslev, og jeg flytter snart igen. Det jeg kom fra var en stor IMU, og så kom jeg til den her, som var lidt mindre. Men det havde også sine kvaliteter. Det havde sine kvaliteter i, at man kunne have et fællesskab som hele IMU. Og man havde de her åbne 5 minutter, hvor der var en større åbenhed over for hinanden. Og det synes jeg følte mig rigtig meget hjemme i. At bare komme ind og så bare føle, her er der faktisk en IMU, som har styr på, hvem de selv er og hvad de vil. Og det synes jeg er rigtig fedt at mærke i en IMU. Hvad tænker du, når jeg siger Brønderslev IMU? Gud. Et godt sted at være. Fællesskab. Kristne brødre og søstre. Et sted, hvor jeg kan få lov til at høre Guds ord. Og som du selv har lovet mig.